morgen, lille Dan. De savner mig. Din far vil tale med dig. Ja. Om hvad? Det aner jeg ikke. Claus, hvad siger du? Nej, kom du kun nærmere. Jeg er meget rørt over, at du gør os den ære at vise dig her på kontoret. Ah, far, du ved jo godt, det der med at sidde og hænge ved et skrivebord, det morer ikke mig. At dette lands indbyggere sidder en meget stor procentdel og hænger ved skrivebordet dagligt fra 9 til 5, uden at det morer dem lige ustyrligt hver dag. Hvis du sådan der foretog dig noget andet. Men det gør det. Hvad for noget? Ja. I går fangede jeg en tun. Ja, det er der ikke mange procentdel, der gør. Jeg spekulerer meget på dig i den senere tid, Robert. Må jeg takke på egen vej? Jeg har tænkt på to muligheder for din fremtid. Den ene var, at du nu skulle tage fat her på kontoret for alvor. Men den har jeg opgivet. Det er jo sgu pænt, der far. Hvorfor det? Fordi jeg blev ringet op af en bank, der ønskede at få bekræftet, at du havde prokura her i rederiet. Og det har du jo ikke. En bank? Du har for nogle dage siden købt en speedbåd til 26.000 kroner og skrevet under på en række veksler i rederiets navn. Har I ikke fortalt dig det? Det er en pragtfuld båd. 56 heste, specialbygget. Du og den gamle spand, vi havde. Jeg er meget bekymret over, at du kan fortsætte den slags ting, Robert. Jamen, far. Der var jeg også besluttet mig til at gøre brug af den anden mulighed. Ja, ja, det lyder spændende. Høgh Bell sejler i morgen, og du tager med. Jeg håber, at du kan lære noget undervejs, som du kan få brug for senere. Du kan belære dig på at være væk et halvt år. Jeg synes ikke, det var nærliggende at spørge mig, om jeg har lyst til at tage med. Nej. Du kan da ikke bare sende mig afsted som en postpakke med et frimærke på ryggen. Jeg er myndig, far. Ja, det er du. Og hvis du ikke er ombord, når skibet sejler i morgen, så skal du få lov til at erfare, hvad der sker af en myndig, når han har begået bedrageri. Det var hårde ord i juli. Jamen ikke til at tage fejl af, vel? Ja, vi ses ved middagsbordet. Så kan vi snakke videre. Det bliver festligt. Jeg skal have 500 kroner. Til hvad? Tropetøj.